Så de der små overgange der. Ja, og lidt tilbage der igen. Og lidt tilbage igen. Ja, det kan se på. Fint. Sådan der. Ja, lige må du komme sådan en kickback, så der er rigtigt. Ej, der er sød. Nogle gange. Mener vi. En lille smule kvikkere, når der er tilbage. En lille smule kvikkere. Så kan du en lille smule. Og ikke touchere ham en lille smule på pisken, når du går tilbage. Bare ikke en lille smule på, når du går tilbage. Ja, det er godt. Kom igen. Tak. Ja, godt igen. Ja, godt. Rigtig godt. Ja, lige. Lidt frem igen. Slap ham. Og lidt frem. Ja, bare lige røre. Ja, rigtig. Og lidt frem igen. Ja, godt. Og frem. Godt. Sidste sekund, når du går tilbage. Lidt før du går tilbage. Ja. Rigtig. Runde ham lidt. Og så spænder op i halsen, så ligger du ham bare lidt smule ned igen. Godt. Det er fint. Sådan, ja. Prøv at ikke dreje den lidt så meget. Dreje den på næste underarm. Ja, bære den her. Sådan. Det er godt. Rigtig. Fint. Og lidt frem. Nu lidt ind i det der igen. Sådan. Ikke stærkere. Ikke du ikke. Ja, rigtig. Sådan. Godt. Og lidt frem igen. Så må jeg leve ud af langsiden. Tænk på din venstre hånd. Fanget bare en lille smule der, og når du mærker, at du møder frem, så lige slå over i at løbe en lille smule. Så må du lige tage en lille halv parade igen. Prøv at tage det sidevæsen der også. Bare kom igen. Godt. Rigtigt. Ja. En lille smule mere energi, når du går tilbage. Ja. Godt. Ja, godt. Ikke mere bagfart. Skulderen lidt først over, ikke? Ja. Lige kom en gang til. Ja. Så ikke går i stå, når du går tilbage. Men det går lige til det efter. Hvad? Jeg ikke godt, at lige til det efter. Nej, det er træls. Ja. Og det er lige ned mod mig.
det er sådan, at det skal vi gøre. Stormbrug næste. Ja. Det er det lige. Ikke for dyrke. Hvis jeg kisser, kunne jeg ikke genkende. Det kunne jeg. Jeg troede, det var en anden. Jeg synes, det var større. Og vi kunne ikke finde den. Vi har bare stået og gemt os her. Ja, vi har. Hej. Og så han, der står inde på midten kvarter her. Op igen. Tak skal du vide. De har fået i dag og i morgen. De har fået en gang og øge tempoet. Kan man ikke sjovt til, hvor? Ja, den havde jeg set komme med. Ej, det er sgu ikke ret og godt. Men det er jo så lidt samme stil. Der er mere overbalance, der kommer meget på forparten, ikke? Løfter en lille smule foran. Også galopere. Det gør vi i morgen. Godt. Nu vil jeg jo se, at det godt kan lade sig gøre. Se på den der ekstra hånd der, ikke? Ja. Bare på fodspidsen og nederst side til venstre. Drej tøjlerne ud. Her er tøjlen ind under den anden tøjle. Stop. Hvad gør jeg? Skal du dreje den her venstre hånd ud? Det er for at sige det hele. Ja. Okay, fint galop der. Godt. Overkrop. Bare lidt tilbage med overkrop, når du går tilbage. Ja. Bare lidt lidt tilbage, når du er tilbage. Gå lidt med op, så du bare igen. Skift bolden en gang. Ja. Op foran, og lidt over, så får du sluppet lidt deroppe. Men for jer. Du slipper for lidt smule, når du kommer deroppe. Ja, så lidt op og lidt over der tøjle. Det er ikke nemmere end det. Den skiftede for nylig. Okay. Det er sgu ikke, det er ikke noget, der er så lidt frem igen.